pause eller hvad? We are recording. Okay. Kebab. Helt 6. Han siger selv til, at du styrer ud. Nej, jeg styrer ud. Jeg har ur her. Lad os ligge ned. Så er du flot. Når man sætter glasset. Flasken! Når man sætter glasset, det gælder. Eller flasken på bordet. Og også når jeg hæver den, eller brænder sig. Når du tager den. Også når jeg tager den. Jeg skal nok sige... Stå stille, og så tager du. Ja, jeg skal nok sige til, at jeg starter. Nej. Ja, jeg bestemmer sgu, når jeg starter. Du siger til? Jeg siger til. Skal jeg... Når han tager den op på bordet. Jeg vil med dem der, de snyder, de hælder sgu ved siden af. Ja, det er det, men prøv lige at kigge på den, de ligner snyder. Ja, det gør det. Ja, nej, der er gode handlinger. Er vi klar? Nej, fordi de har smagt på den. De er nogle snyder. Hold nu kæft. Hvad sagde du, Lars? Hvem har ikke deres? Jeg siger hold kæft, bab. Hvem har ikke deres stadig tabholdet? Hvad sagde du, Lars? Ja, jeg synes ikke, vi står den her. Vi står. Vi tager bare 0. Hvad sagde du? Er du klar? Står du over? Så får du 0 point. Ja, de har tabt. De har så ingen ved. Kom nu, drik for helvede. Du løfter bare... Lave bytter. Jeg siger ikke noget. Du starter bare, når han begynder med at dreje. Ja. Ja, er det en af gangen, eller hvad? Der er løfter glas, så trykker du på ordet. Der er løfter glas, så trykker du på ordet. Det er ikke teambuilding, det der. Sig det. Klart. Ja. Så vi er færdige. Nu. Ja, det er fuldstændig vanvittigt at bringe sådan en tørstig nordmand. 6,7. 3 point. Vi laver lige en tjekker. Ej, det ser fint ud. Kommer sådan en tørstig nordmand. Han er lige ved at stå ski. Ingen spil eller noget som helst. Han har ikke fået en øl i, i 14 dage. 6,7. Esteban. Hvem er den næste? Er kendt lige Ister over? Så er det kendt? Nej, du også. Så. Jeg tror, vi sad over. Skal du stå på bordet? Ja. Er du klar? Ja, men. Ja, jeg er klar. Du er lige, men du er altid klar. Jamen, du skal bare løfte det selv. Det er smukt, det der! 5,5. Ja! Hvor på det warface? Sådan. 3 point også. Så, CK. Dataservice. Er du klar? Er det mig, eller hvad? Ja. Jamen, du... Du skal lade den stå, så når du løfter den, til du sætter den. Du skal bare lufte. Hvor snart du lufter den, så starter jeg. Og så til du sætter den igen. To tænder. Det er heller ikke gjort. Nej, det er det. Så inden man stod sammen, godt, så er det meget. Okay, der er hul igennem også. 4,2. Sådan! Hey Lars, det var også en halv øl, det der. Ja, det var. Så må det der ikke engang. Ja, så holder vi op, og alle de andre klarer grader for 3 point hver. Så Så er det ikke noget. det er ikke så meget ved at vinde anden Er det ikke noget ved? Jo.